man læser dansk skønlitteratur fra 60'erne til i dag, så kan man også finde rigtig mange værker, som forholder sig skeptisk til velfærdsstatens idégrundlag og dens historiske udformning. Og det er noget af den skepsis, som jeg gerne vil skitsere de følgende 20-25 minutter. Mit mål er at optegne sådan en ret simpel typologi over skepsisformer, kunne man sige, som også udgør en meget simpel historisk skitse. Men mit mål er også at vise, hvordan de her forskellige former for skepsis hænger sammen med det forandringer i det, man kunne kalde vores eller værkernes politiske forestillingsevne. Og i anden gang omgang at vise, hvordan de her forskellige forestillinger og de her forskellige former for skepsis afsætter sig i forskellige idéer om, hvilken rolle litteraturen kan spille i velfærdsstaten for dens offentlige debat og for dens borgere. Jeg må begynde med den danske forfatter og kritiker Willy Sørensen, som Anne-Marie Maj også nævnte, mere præcis hans vigtige samling af essays og litteraturkritik, Digter og dæmoner, der udkom i 1959. Et af de sidste essays i den bog hedder simpelthen Velfærdsstat og personlighed. Her diskuterer Willy Sørensen velfærdsstatens mål og fare. Og set i lyset af det essay, kommer resten af bogens kritiske essays også til at handle om, hvilken rolle litteraturen skal spille i velfærdsstaten, kan man sige. Lad mig citere en central passage. Willy Sørensen skriver: velfærdsstatens store fortjeneste er, at den ved at søge kollektivt at fjerne de sociale traumer fra menneskene, giver dem lejlighed til at udvikle deres individuelle personlighed med den særlige evner. Velfærdsstatens store fare, ikke uden videre dens skyld, er, at mennesker i den lader sig friste til at suspendere deres egen besværlige personlighed, netop fordi de i velfærdsstaten, muligvis i modsætning til alle andre former for samfund, er muligt at klare sig ganske godt helt uden personlighed. Man kan jo altid gøre nytte og få sin løn som fagmand og funktionær. Som man kan se, så skelner Willy Sørensen skarpt mellem det, man kunne kalde det sociale og det eksistentielle her. Velfærdsstatens mål er i første omgang sociale, siger han. Den skal fjerne de sociale traumer. Den skal give befolkningen økonomisk og social tryghed. Men det skal den, skriver han straks efter, udelukkende, fordi de så får rum til at udvikle deres individuelle personlighed. Og den iboende fare er så, at den sociale tryghed kan slå om og blive til en art eksistentiel krykke for velfærdens borgere. Willy Sørensen er altså bange for, at velfærdsstatens tryghed kan føre til en art deformation af den enkeltes eksistentielle kerne. Velfærden kan føre til, at vi suspenderer vores personlighed i stedet for at udfolde den. Og når vi gør det, skriver han, så bliver vi til mennesker, som også i vores inderste er formet af en målrational, vi gør nytte, af en specialiseret, vi bliver fagmænd, og en byråkratisk, vi bliver funktionær logik. Hvilket vil sige, at vi også i vores inderste bliver formet af den instrumentelle fornuft, der hersker i den sociale verden, ifølge Willy Sørensen, og hvis formål er at skabe og opretholde velfærdsstaten. Det er vigtigt at holde sig for øje, at problemet for Willy Sørensen altså ikke er, at velfærdsstaten ikke formår at løfte sin opgave. Det er tydeligt, at de sociale traumer for Willy Sørensen faktisk godt kan afhjælpes. Det falder end ikke Willy Sørensen ind, at det skulle være for dyrt eller bare umuligt at gøre for et samfund. Problemet er heller ikke, at velfærdens sociale ydelser gør borgerne til sociale klienter eller gør dem dovne. Den anden natur, kunne man sige, som velfærden truer med at skabe i borgerne, er hos ham ikke en uproduktiv krævermentalitet. De suspenderede personligheder gør jo nytte i det her citat. Men velfærden kan på en måde, kan man sige, fungere så godt, at dens fornuft trænger ind i for mange eller forkerte sfære af tilværelsen, og dermed overskrider eller udvisker velfærdsstaten potentielt grænsen mellem det sociale og det eksistentielle. Og det er faren, ifølge Willy Sørensen i det her citat, ved velfærdsstaten. I resten af Digter og dæmoner beskriver Willy Sørensen så, hvordan kunsten, og især modernistisk kunst, kan danne os som mennesker ved at konfrontere os med vores menneskelige vilkår, hvilket mere præcist vil sige en eksistentiel splittelse, der løber igennem et hvert menneske og formodentlig til enhver tid. Den splittelse bliver i Digter og dæmoner og i hans egne sære fortællinger især illustreret af unge mænds besvær med at komme overens med deres egen seksualitet. Kunsten lærer os og danner os ikke ved at hele den splittelse, men ved at lære os at acceptere den og ved at vise os, hvad der sker, når vi ikke accepterer den, når vi fortrænger splittelsen. Læst i lyset af det her citat,
så kan man sige, at kunsten i velfærdsstaten for Willy Sørensen på en gang skal fungere som en art eksistensens grænsevogter. Den skal vise os, at der er en forskel mellem det sociale og det målrationelle og det eksistentielle. Men den skal også være en kilde til frigørelse, eller i hvert fald hjælpe os til at udvikle den her individuelle personlighed, som han taler om her. I den forstand er Willy Sørensen altså på en gang, beskriver han noget, som på en gang er en velfærdsapologi. Det her giver os mulighed for vores individuelle frigørelse, og en velfærdsskepsis, fordi der er en fare ved at have den mulighed. Og det er praksis, og det er noget, som Anne-Marie Meyer har beskrevet, og også andre, fører til en forestilling om forfatteren, som det, man kunne kalde forfatteren, som velfærdens systeminterne kritiker. Altså, det er den forestilling, som i en vis forstand legitimerer sådan noget som oprettelsen af Statens Kunstfond i 1964. Vi har som samfund brug for nogen, der kritiserer os som samfund, og det er den rolle, kunstnerne får. Men det er lige så vigtigt at sige, tror jeg, at præmissen for den her kunstforståelse og litteraturforståelse er, at velfærdsstaten faktisk fungerer. Præmissen er, at den fungerer for godt. Velfærdens store fare er altså, at dens logikker trænger ind i svære tilværelsen, hvor den ikke hører hjemme, og det er det, litteraturen og kunsten skal hjælpe os med at forstå, ifølge Willy Sørensen. Den her præmis forsvinder ikke helt, men i høj grad ud af dansk litteratur, i hvert fald i slutningen af 90'erne. Den er slet ikke dominerende længere, hvis vi når frem til slutningen af 90'erne. Der finder man en helt anden politisk forestillingsevne og en helt anden diskussion af velfærdsstaten. Og den ser man allertydeligst, tror jeg, i den danske forfatter Pablo Lambias' tidlige hovedværk Rådhus, der udkom i 1997. Rådhus er en mærkelig og forvirret bog, der mere har form af en tekstcollage end en roman. Bogens fortæller, der har meget til fælles med forfatteren Lambias, er i gang med at etablere sig som en voksen med kone og barn. Han studerer på Kunstakademiet. Han er optaget af forsteder og rådhuse. Som del af sit afgangsprojekt, står der, fra Kunstakademiet, rejser han så rundt og fotograferer samtlige rådhuse i Danmark. Og de fotografier er så optrykt bagerst i den her bog, og også der får man det her mærkelige sammenfald mellem fortælleren og forfatteren. Angiveligt har Lambias, fortælleren fortæller i hvert fald om det, også interviewet en række kommunalt ansatte. Et af tekstsporene i Rådhus optrykker sig de her måske opfundne møder og interviews, han laver. I et tekststykke krydsklipper Lambias mellem den amerikanske uafhængighedserklæring med et interview med en unavngiven plandirektør fra en større kommune. Og der kontrasteres Thomas Jeffersons Life, Liberty and the Pursuit of Happiness med følgende klip, som jeg vil læse op for jer. Det er meget, det bliver sådan nærmest paradigmatisk stykke tekst i ny dansk litteratur. Hvad gør folket lykkeligt? Jeg så alvorligt på manden, der sad over for mig. Kaffen var varm i kopperne. Hvad skal der til, for at den givne befolkning er lykkelig? Jeg forventede, at han svarede. Et bibliotek, et indkøbscenter, et socialkontor, en kirke, en plads med et par skulpturer, et sportsanlæg og en masse p-pladser. Men det svarede han ikke. I stedet kiggede han overrasket op på mig. Hvad gør folket lykkeligt? Ja, svarede jeg. Han gloede. Jeg lagde mærke til, at han havde en usund gullig hud. Jeg regnede med, at han røg. Ja, men det er ikke sådan lige. Han tøvede og kiggede skeptisk op på mig. Pludselig virkede han fjendtlig. Det gjorde jeg også. Mit blik flakkede. Hvad med at bygge et bibliotek, en kirke, et indkøbscenter og en masse p-pladser, foreslog jeg tvetydigt. Jeg kunne ikke lide manden. Men han lå og syntes, at lånen lettede op. Ja, det var meget sjovt. Han vidste stadig ikke, hvad han skulle sige. Ja, det var meget sjovt, gentog han åndsfraværende. Jeg undrede mig. Hvorfor kunne han ikke i stedet sige, ja, det er klart, en kirke, et bibliotek og et sportsanlæg er det, der skal til for at gøre folket lykkeligt. Som man kan se, så er afstanden mellem politisk vision og administrativ selvforståelse afgrundsdyb her, og den er komisk, og den er åbenlys. Passagen her spejler en passage i et essay, Pablo Lambias skrev i kølvandet på Rådhus, som simpelthen hedder, hvorfor står der en skulptur foran Rådhuset? Og hvor han undersøger det her spørgsmål, og hvor det viser sig, at ingen i forskellige kommuner kan give ham et svar på, hvorfor der står en skulptur foran et rådhus. Det får ham til at konkludere følgende. Man vil sagtens kunne finde kulturpolitiske målsætninger frem fra den nationale politiks gemmer vedrørende offentlig anvendelse af kunst, og det er vel i vid udstrækning disse, den kommunale opstilling af skulpturer bygger på. Men ude i kommunerne er man slet ikke i stand til selv at kunne formulere,
gengive disse målsætninger, og derfor kommer deres kultur og deres rådhus til at stå i et ideologisk og kulturpolitisk tomrum. Det er det, der er årsagen til det fænomen, jeg har iagttaget i forbindelse med min rejse rundt i landet. Der er ikke rigtig nogen, der vil tage ansvar for hverken skulpturen eller bygningen. Det, som Lambias beskriver i forhold til skulpturerne her i essayet, synes i citatet fra rådhuset at gøre sig gældende for samfundet som sådan. Plandirektøren er ganske vist ham, der planlægger forstadens fysiske udseende, men han ved simpelthen ikke, hvorfor han gør det, og hvad der er, han kan simpelthen ude i stand til at artikulere et rationale for, hvorfor han planlægger, som han gør. Han har endnu ikke overvejet, om der skulle ligge en politisk vision bag hans administrative praksis. Problemet er her altså ikke, at velfærdens indre logik så at sige trænger ind i den enkelte psyke og eksistens. Det er snarere sådan, at den slet ikke trænger ind i noget som helst. Her, og her er Lambias eksemplarisk for en hel tendens i ny dansk litteratur, fremstilles velfærdens institutioner som en art tilsandede ruiner, inden for hvilket et kriblende og ofte ret komisk liv udfolder sig. I ny dansk litteratur er velfærdsstaten på en gang allesteds nærværende og afmægtig, kunne man sige. Men det er værd at se, om jeg kan bladre tilbage. Yes. Det er værd at opholde sig et øjeblik ved fortællerens åbenlyse frustration i mit første citat. Hvordan skal den forstås? Man kan starte med at lægge mærke til, at de specifikke komponenter i det lykkelige samfund, som fortælleren taler om, på en måde er ligegyldige. De er uskiftelige. De forsvinder og sættes ind på nærmest tilfældigt i den liste, som han gentager 3 gange. Han frustreres altså ikke af specifikke detaljer i samfundsindretningen. Han frustreres af visionens totale fravær. Når det fravær er frustrerende, så skyldes det, tror jeg, at fortælleren mister sin egen funktion. Han er jo kunstner, han er aspirerende velfærdskunstner. Og læg mærke til, hvordan han skifter umærkeligt fra Jeffersons pursuit of happiness til sit eget mere håndfaste spørgsmål, hvad gør folk lykkeligt? Det er noget, der i mistænkelig grad ligner den form for eksistentielt overreach, som velfærdsstaten ifølge Willy Sørensen ikke burde foretage sig, og som netop kunstneren skulle advare imod. Men læg også mærke til, at fortælleren foreslår et svar tvetydigt, nu plandirektøren ikke selv har et. Det er som om, han både vil hjælpe plandirektøren på vej og vil lokke ham i en fælde. Som aspirerende velfærdskunstner søger fortælleren altså at indtage rollen som eksistentiel grænsevogter og afsløre, hvordan staten ikke bare påtager sig at sikre sine borgere socialt, men også eksistentielt. Men det viser sig her i slutningen af 90'erne i den her roman, at velfærdens repræsentant er fuldstændig ude af stand til at opfylde sin rolle som velfungerende, ligesom en, der får det her samfund til at fungere alt for godt. Og så kan fortælleren jo heller ikke spille sin længere. Det er denne kunstens forvirring i en almægtig velfærdsstat, Rådhus blandt andet dokumenterer, og som den deler med rigtig meget anden litteratur fra slutningen af 90'erne og starten af 00'erne. Jeg vil gerne slutte med et tredje, helt nyt eksempel, der på en måde kombinerer overgreb og inkompetence eller afmagt. Astrid Olivia Nordenhoffs digtsamling Den nemme og det ensomme, som Anne-Marie Maj også nævnte, udkom sidste år. Den består af selvbiografiske digte fra et liv, der objektivt set er traumatiseret og marginaliseret. Et liv, der i manges blik ville have velfærd behov, kunne man sige. Men gør det samtidig, skriver digte med en humor og en skarphed, der ikke tillader læseren at se Astrid Olivia Nordenhof som et offer, eller mere præcist at se hende som et objekt for forvaltning. Enkelte digte strejfer eksplicit statslige institutioner. Her er en passage. Okay, der var det. Ja. Vi passerede Amalienborg, og Camilla sagde: "Det er dejligt ved det danske samfund, at man kan komme så tæt på kongefamilien. Man kan stå lige uden for døren." Et langt ude resonemang, hvis man begynder at tænke over det. Men det sagde jeg ikke til Camilla. Hun var altid trist. Hun viste mig en brochure, psykisk sygdom og sex. Handlede om, hvilke komplikationer, der kan opstå i et parforhold, når den ene part oplever manglende eller ændret sexlyst. Hendes analyse, det er altid deres egne problemer, de snakker om, ikke vores. Camilla bedrev rufferi på afdelingen, hvor vi var indlagt. Forsøgte mig at få mig med, men jeg var for træt.
slet ikke til de penge. Også her synes velfærdsstaten altså noget afmægtig. Den skriver velmenende pjæser om sex, alt imens de psykisk syge agerer bordelmutter på den lukkede afdeling. Men der er noget, der har forskudt sig i forhold til Pablo Lambias' beskrivelse. Og det er noget, tror jeg, har at gøre med tekstens opstilling af borgerne i et os og et dem. På den ene side står kongefamilien og de normaldanskere, til hvem statens velmenende brosyrer henvender sig. Det fællesskab af et velfungerende, privilegeret Danmark kan digterjæret og hendes veninde nok være tæt på, men de er ikke en del af det. De er noget andet. De er indlagt af staten. De er forsøgt forvaltet af staten, men de er ikke tiltalt af staten. De er ikke tiltalt af den brosyre, staten har skrevet om dem. Til gengæld viser deres liv sig som forvaltede borgere, så at opføre sig hinsides enhver regulering. Asta Olivia Nordenhof taler, kunne man sige, fra et af de liv, velfærdsstaten gerne vil gøre til objekt for forvaltning. Og i øjeblikket, som ovenstående citat, peger hendes digtsamling samtidig på, hvordan det liv dels miskendes af velfærdsstaten, man taler om det, snarere end at tale til det, og alligevel er ustyrligt. Lad mig tilføje, at den her kombination af miskendelse og institutionel afmægtighed hurtigt kan føre til overgreb. I en anden tekst, Asta Olivia Nordenhof, som Anne-Marie Maj talte om, er en forfatter, der ligesom har en total skriftpraksis, som sidestiller i hvert fald selv Facebook-opdateringer med digtsamlinger, med blogs og avisartikler. Men i en anden tekst, der kommenterer Asta Olivia Nordenhof på en avisartikel, der handlede om fejlmedicinering i psykiatrien, og beskriver så, hvordan man som psykisk syg arbejdsløs konsekvent mister sine rettigheder, hvis man altså ikke er behandlingsvillig, det vil sige villig til at acceptere al foreskreven medicin, uagtet om det virker troværdigt, at den vil ligesom få en til at få det bedre eller ej. Så man er altså så at sige tvangsindskrevet til fejlmedicinering, hvis man ikke vil miste sine sociale rettigheder. Også det kan jo beskrives som et eksistentielt overgreb. Men problemet er på sin vis vendt i hovedet på hovedet i forhold til det, vi så Willy Sørensen. For ham var faren, at velfærdens rationaler så at sige overtog eksistensen. Her er faren, at velfærdsstaten forlader sig på en videnskab, der ikke ved, hvad den gør. Men ikke desto mindre bruger den videnskab og den fejlagtige viden til at forvalte sine borgere. Her blander afmagt og inkompetence sig med statens reelle overmagt. I den forstand er det en tredje form for velfærdsskepsis, vi ser, og dens litterære form bliver så hverken de her eksistentielle allegorier, vi kender fra Willy Sørensen, eller den her forvirrede metatekst, vi kender fra Pablo Lambias, men simpelthen vidnesbyrdes. Også dette sker med et medmenneske. Og selvom den her hos Asta Olivia selvsagt knytter sig til hendes selvbiografi, så er det ikke en form, som hun er alene om at skrive i. Punkt for punkt kan man finde den samme velfærdsskepsis, både formelt og også i sit tematiske indhold i Yahya Hassans selvbiografiske, bekendende debutdigtsamling. Tre former for velfærdsskepsis, altså, som udspringer af tre former for politisk forestillingsevne, imagination, og afsætter sig i tre forskellige idéer om forholdet mellem forfatter og samfund. Det her er selvfølgelig en meget, meget kort skitse, og der er en masse, jeg har sprunget over, og man kan diskutere, hvor nagelfast den historiske inddel, jeg har lavet, kan man ikke finde spor af det sidste her, jeg beskriver allerede tilbage i 70'erne og sådan noget. Men, og den kan perspektiveres på forskellige måder. Hvordan hænger den her historiske skitse sammen med velfærdens egen historie? Personligt synes jeg, at fraværet af den type økonomiske rationaler, der har fyldt så meget i den offentlige debat om velfærdsstaten, fra Jørgen Dyk til Henning Fonsmarker frem efter, på en måde er det mest interessante i det, jeg har fremlagt her. Det kan man se som en svaghed, som et udtryk for, at skønlitteraturen ikke diskuterer de rigtige eller de virkelige problemer, vi står overfor. Men jeg vil vente om at sige, at skønlitteratur jo aldrig har kunnet bidrage med løsninger eller facts til en offentlig debat på den måde, men at den er bedst, kan få os til at overveje de måder, vi overhovedet forestiller os samfundet og forestiller os borgerne på. Og den kan få os til at tøve måske og spørge os selv, er de nu også de måder, vi plejer at tænke de her ting, er de nu også de eneste? Er det de mest frugtbare? Er de dækkende for den type erfaringer, som vi jo møder i vores liv?
Litteraturen kunne, kan man sige, udvide vores politiske forestillingsevne, de måder, vi betragter velfærdsstaten på, og de måder, vi tænker over dens problemer på, uden at den af den grund er forpligtet til at bidrage med svar eller løsningsmateriale. Tak. Der er sagt og skrevet rigtig meget om det danske velfærdssamfund. Og der er også skrevet både af kloge folk som Jørgen Henrik og hele hans team. Vi har hørt ret meget om, hvordan litteraturen og humaniora også spiller rigtig meget ind i velfærdssamfundet. Jeg forsøgte også i morges at give et lille input til, hvordan naturvidenskaben har rigtig stor betydning for samfundet. Og vi har også hørt i dag, at Lasse er her for Dansk Sprog- og Litteraturselskab, og et af de ord, som nogle gange har været nævnt her i debatten fra politisk side, det er reformamok. Jeg synes, at faktisk den nuværende regering skal roses for rigtig, rigtig mange ting. Jeg synes, at hvis man tager et ord som reformamok, så er det sådan et nudansk ord, der er sammensat af to ord. Reformer vil jeg betegne som noget rimelig positivt, og amok er måske sådan lidt mere negativt ladet. Men jeg hører nu til de personer, der faktisk gerne vil rose regeringen for deres reformamok. Jeg mener, at vi har kommet til et tidspunkt, hvor det var nødt til at slå en streg i sandet, og hvor vi ligesom vil kigge på og sige, hvad er det for et samfund, vi gerne vil have? Og vi er der ikke nogen af os, der kan være enige om, at et velfærdssamfund, det skal være et samfund, hvor alle har lige muligheder. Det er i hvert fald en af de ting, jeg læser, når jeg læser de bind, der endnu er udkommet her. Men det er også et samfund, hvor borgerne gerne skal blive inddraget, måske i endnu højere grad, end vi bliver i dag, hvor der skal være plads til en hjælpende hånd, og måske gerne en varm hånd, når der er behov for det. Og der skal gerne være således, at det får vi ligegyldigt, om det er vores børn, det er vores unge mennesker, det er os, eller dem, der er endnu ældre end os. Og det skal også være således, i mine øjne, at det skal være ligegyldigt, om vi kommer fra den ene eller sociale klasse. Det skal være ligegyldigt, om vi er syge, om vi er arbejdsløse, eller vi kæmper med sociale problemer. Jeg har rejst rigtig, rigtig meget i Kina, og når jeg stiller mig op derovre og forsøger at fortælle noget om det danske velfærdssystem, så siger de, det kan ikke lade sig gøre det her. Det kan simpelthen ikke hænge sammen. Og så forsøger jeg efter bedste evne at forsøge at forklare dem, og en af de modeller, jeg nogle gange har haft succes med at forklare, det er sådan en meget simpel kasse, hvor de første 25 år, der er der underskud på kontoen, der koster vi rigtig, rigtig meget i samfundet. Vi går i børnehave, vi går i vuggestue, vi går i skole, vi går i gymnasiet, vi går skarpt på universitetet. Og det er alt sammen frit, og det kan man ikke forstå derovre. Så skulle det gerne være således, at der er en periode, som jeg plejer at sige, fra 25 til vi er 65, hvor vi får et job, vi kommer ud og arbejde, og vi får en løn, og vi tjener nogle skattekroner. Fordi når så vi bliver efter 65, så er det igen underskud. Forstå på den måde, så koster vi samfundet igen. Så bliver vi ældre, vi skal sågar have folkepensionen, vi skal sågar have et buskort, vi skal på alderdomshjem, vi skal på hospitalet osv. Og fra en økonomisk betragtning, nu har vi økonomer her på første række, så vil man sikkert sige, at den her velfærdsmodel kan kun hænge sammen, hvis vi har et tilstrækkeligt stort antal mennesker i den der alder fra 25 til 65, der faktisk bidrager til samfundet, der faktisk tjener skattekroner. Og det, der i mine øjne sker de her år, det er jo, at modellen er under pres. Det er jo således, at et stigende antal er på offentlige ansatte, er på overførselsindkomst osv. Og det betyder, at den der gruppe, der gerne skal betale til den andre gruppe, der gerne skal nyde, den bliver mindre og mindre. Og man skal ikke have stået i det der ret meget økonomi for at sætte sig ned og finde ud af, at det her det hænger ikke sammen. Så derfor er der i mine øjne i allerhøjeste grad brug for at være forandringsparat, som jeg nævnte før med Darwin, og tilpasse systemet og forsøge at gå i virkeligheden reformamok. Det betyder, at vi faktisk har travlt. Regeringen har haft travlt, og jeg må sige, at jeg vil jo rose regeringen for, at det ikke er således, at de hver morgen kigger på, se, hvad kan vi nu gøre for at øge vores meningsmålinger. Tværtimod måske i virkeligheden. Men i mine øjne er det også det, der karakteriserer politikere, det er, at de gør, hvad der er bedst for landet, og måske i højere mindre grad kigger på meningsmålingerne. Men på et eller andet tidspunkt skal politikere selvfølgelig også kigger på, om de kan blive genvalgt eller ej, og nu må vi se, der er heldigvis et stykke tid ind til valget endnu. Vi så begynder at kigge lidt på selve velfærdsstaten, og nu bliver jeg så sådan, kan man sige, måske i virkeligheden prøve at tage udgangspunkt i mig selv. Min mor er født i 1927. Hun blev født på et lille gård, et landbus, hvad kaldte du det, et husmandssted, sådan en kombination deraf, nede ved Ørum, et sted mellem Horsens og Vejle. Der var en landsbyskole. Det var den strukstægte skole, stadigvæk, da hun kom i skole. Hun gik i skole til hun var i 7 år, og så blev hun sendt ud at tjene.
der var der forskel på, om man var født på landet, eller om man var født i byen. Min far blev født i Horsens, også i 1925. Han kom på realskolen. Der var der altså forskel på, om man blev født i et lille sted ude på landet i Ørum, eller om man blev født i Horsens. Der var altså ikke lige muligheder. Jeg tror godt, dengang man kunne komme på realskolen eller andet, hvis man havde tid og hvis man havde penge, men der var en lang række sociale omkostninger, og tilsvarende kunne jeg forestille mig, at det at passe sådan en lille husmandssted der, det krævede også, at børnene hjalp til hjemme på gården. Så ikke nok med, at de blev sendt ud at tjene, men de skulle altså også hjælpe til med det praktiske arbejde. Der har vi bevæget os rigtig, rigtig langt siden da. Hvis jeg skal tage et andet eksempel, så er det, da jeg selv gik i skole, der var der en af kammeraterne, der blev syg. Til at begynde med vidste vi ikke rigtigt, hvad han blev syg af, men han viste sidenhen, at han faktisk levede af en meget alvorlig nyresygdom. Se, i 60'erne der var det således, at hvis man fik en alvorlig nyresygdom, så døde man, og fik man nyresvigt. På det tidspunkt, der var dialyse ikke en integreret del af danske sundhedsvæsen. Sidenhen er der sket rigtig, rigtig meget i dag. Hvis vi får en nyresygdom i dag, så bliver vi alle sammen stort set helbredt, og nogen får sågar en ny nyre osv. Så det er altså et andet eksempel på, hvordan samfundet har ændret sig radikalt. Et andet eksempel, jeg måske kunne nævne i dag, det er, at hvis vi kigger igen på samfundsudviklingen, og jeg tror igen, det er bekræftet i Jørgen Henriks bøger osv., så skete der rigtig, rigtig meget på arbejdsmarkedet. Jeg er født i 1952, min mor var hjemmegående og passede min bror og jeg, men på et tidspunkt fik hun også et arbejde og kom ud at arbejde, og på det tidspunkt sker der i 60'erne rigtig, rigtig mange af kvinderne kom ud på arbejdsmarkedet. Og hvad gjorde vi i Danmark? Vi udbyggede faktisk et velfærdssystem, hvor det blev børnehaver, hvor det blev daginstitutioner. Og i dag, nu må du korrigere mig, Jørgen Henrik, men der tror jeg, det er noget med 85-90% af kvinder, måske endnu højere, der i dag faktisk har et arbejde. Altså både mand og kvinde kan arbejde. Jeg taler med rigtig mange. Vi taler så meget om, at Danmark er et vanskeligt sted at lade sig integrere. Jeg synes nogle gange, vi måske ikke sælger Danmark godt nok. Jeg taler med rigtig mange af de udenlandske forskere. Jeg trækker her til for nylig en tysk fysiker, der kommer til. Konen var læge, og de tilvalgte helt bevidst Danmark, fordi havde hun blevet boende i Tyskland i Berlin, så skulle hun gå hjem i Berlin og passe sine børn indtil de var 7 år, fordi det var den måde, man normalt gjorde, hvis man var tysk kvinde på. Der var ikke det udviklede velfærdssystem med børnehaver, vuggestuer osv. Så det faktisk herhjemme, at man har de institutioner, det gør, at faktisk mand og kvinde begge to kan få et arbejde, er i mine øjne et andet stort aktiv, som vi ikke i mine øjne sælger i tilstrækkeligt stort omfang. Så med de her få eksempler har jeg blot vil vise, at samfundet har faktisk udviklet sig i mine øjne rigtig, rigtig positivt. Og jeg var den første i min familie, der fik en akademisk uddannelse på universiteten, kandidatgrad. Og det tror jeg, der er mange, mange andre på min generation, der har været. Og jeg er helt sikker på, at jeg har ikke fået en akademisk uddannelse. Min mor ønskede, at jeg skulle være bankmand. Det var noget af det sikreste her i livet. Gud, hvad lovede jeg ikke blev bankmand. Men sådan tror jeg, mange tænkte dengang. Så det, at det faktisk kunne lade sig gøre, og der ikke skulle betales for at gå på universitetet, vi sågar fik penge for at gå på universitetet, det er en anden ting, når jeg tager ud til Kina og siger, ikke nok med, at universitetet er gratis, men man får ca. 60.000 om året for at studere på universitetet. De forstår det ikke. De forstår det simpelthen ikke. Og det, man jo nogle gange glemmer, det er faktisk, at det koster faktisk rigtig mange penge at studere på et universitet i Kina. Det næste ting, jeg vil sige lidt om, det er så uddannelse. Ning påpeger ganske korrekt, at jeg i min cirkel i morges mangler den her uddannelsesaspekt. Og regeringen har vel sagt, at de vil gerne uddanne den danske befolkning til at blive den bedst uddannede generation til alle tider. Og der er vel ingen tvivl om, at både faglige og sociale kompetencer, velkundskaber, det giver et betydeligt grad af velfærd. Det åbner døren til arbejdsmarkedet for det enkelte menneske, men det giver selvfølgelig også åbne nogle helt nye muligheder i livet. Det er i mine øjne en helt afgørende forudsætning for det danske velfærdssystem, at der er lige muligheder for uddannelse, uafhængig af, hvor man kommer fra sociale skel, om det er mænd eller kvinder, og det er vi kommet et rigtig langt stykke hen ad vejen til. Når det så er sagt, så mener jeg også, at vi er kommet til et tidspunkt, hvor man skal begynde at sætte spørgsmålstegn ved, om vi bruger pengene bedst muligt, om kvaliteten af den uddannelse, vi i dag faktisk giver til vores samfund. Og jeg synes, det er beskæmmende, når vi ser, og jeg så i fjernsynet, det går i forskellige medier, debatten omkring PISA-undersøgelser. Guderne skal vide, at PISA-undersøgelserne ikke fortæller alt om den danske folkeskole. Men omvendt, så tror jeg også godt, vi kan sige i dag, at det er beskæmmende,
sådan en relativt stor del af folk, der kommer ud af den danske folkeskole, der ikke læser tilstrækkeligt godt dansk og engelsk, dansk og er i stand til at regne tilstrækkeligt godt. Og nogle gange har man måske nogle fordomme, at man siger, at det er måske de tosprogede elever osv. Og jeg havde for nylig en fornøjelse at have inviteret den ind til en kop kaffe inde i Carlsbergfondet, og jeg havde læst en artikel om det, og det er faktisk ikke tilfældet. Det er faktisk de danske drenge fra det dårlige sociale samfund i dag, der faktisk klarer sig rigtig, rigtig dårligt i den danske folkeskole. Og det giver en lang række problemer. Og det er virkelig noget, som der skal tages langt værre på. Når jeg igen husker tilbage på min egen skole, og det er godt sket, det er så lang tid siden, man knap nok kan huske det, der vil jeg hæve det lidt, at der var der faktisk et langt større commitment fra læreren til også at samle de svage elever ind. Og måske var den allerstørste forudsætning, hvis jeg sammenligner den danske folkeskole dag, så var det respekten for læreren, for autoriteten. En overlærer, da jeg gik i skole, det var en lærer, som man så op til i det her tilfælde i Horsens. Han var generelt bedre, eller hun var generelt bedre uddannet end mange af de forældre, der kom på skolen. Der var en faglig respekt for den person, der sad oppe på den anden side af bordet. Det lyder måske fuldstændig vanvittigt, men da jeg kom i skole der, der stod man på række ude i skolegården, og man fik ikke lov til at gå ind, før man blev hjulpet ind af læreren. Og så stod man op ved siden af sit bord, indtil man blev sagt, værsgo at sætte sig ned. Og sagde man noget forkert i timen, så var det uden for døren. Og var det rent galt, så var det hen på inspektørens kontor. Den der mangel på respekt og den uro, der er i klasserne i dag, tror jeg personligt er en af de allerstørste problemer i den danske folkeskole. Og det er jo så lige igen, jeg er ikke økonom, men når jeg i hvert fald kigger på nogle af de her økonomiske nøgletal, så bruger vi rigtig, rigtig, rigtig mange penge på den danske folkeskole. Og jeg synes ikke helt kvaliteten og udbyttet står i mål med de mange penge, vi bruger til det. Så måske er der også her behov for en skolereform. Det kigges der på. Hvis vi går længere op til gymnasiet og universiteterne, så er det således i dag, at da whatever, Niels gik gymnasiet, der var der måske 10-15% af en årgang, der gik gymnasiet. I dag er det visse bysamfund måske 70-80%, der går i gymnasiet. Det betyder, at spredningen i en gymnasieklasse i dag er rigtig, rigtig, rigtig stor. Og jeg forstår ikke, at man ikke nogen gange er villig til det at lave en vis form for, kald det, elitespor. Fordi det er jo således, at når vi sender vores kære børn til idræt og gymnastik, og de er rigtig gode til håndbold og fodbold og andre ting, så giver vi på nogle hold, hvor de får ekstra timer, ekstra træningstimer, de bedste trænere, og de bliver presset lidt på den gode måde. Det gør man ikke i gymnasiet i dag. Og den anden ting, jeg frygter lidt i gymnasiet i dag, det er, at hvis vi samtidig kigger, jeg så for nylig en rapport fra DS, det viste, hvordan antallet af unge mennesker i dag vælger de erhvervsfaglige grunduddannelser. Det er jo sådan en kurve, der går sådan her, og som Stina Elias Frank plejer at sige til mig, jeg tror det er om 10 år, der er der ikke nogen, der vil være tømmer og murer og så videre i det her samfund her. Det er en katastrofe. Og jeg mener virkelig, vi bliver nødt til at have en diskussion af, hvordan vi får... Ja, dybest set er den overvisning, vi i dag vi sender alt for mange i det almindelige gymnasium, og vi skulle blive langt bedre til at opgradere de faglige grunduddannelser. For det er en af de ting, der har karakteriseret det danske velfærdssystem, det er faktisk vores rigtig, rigtig dygtige håndværkere. Jeg mødte for nylig Per Falholt, der er forskningsdirektør for Coloplast. Nej, ikke for Coloplast, for Novozymes. De har bygget en stor fabrik i USA, og Per Skov indviede den her fabrik. Og da han kom den over, så var den piv utæt. Han måtte flyve danske, 40 danske svejser til USA for at svejse stort set alle svejsningerne om. Det kunne danske svejser, det kunne de amerikanske ikke. Det er virkelig noget, der har betydet rigtig, rigtig meget for danske velfærdssamfund, de der rigtig dygtige håndværkere. Og hvis vi ikke har dem, så bliver Danmark i hvert fald, det er helt afgørende forskning, også for forskningsinstitutioner som Novozymes og for Carlsberg. Så skal vi jo, nu skal jeg lige se, jeg har lavet forskellige notater her. Så tror jeg også, vi må indrømme alle sammen, at der er behov for en kulturændring. Når jeg nogle gange er ude og holde foredrag, så har jeg ofte et klip fra præsident Kennedys tiltrædelsestale den 21. januar 1960. Og I husker alle sammen citatet, spørg ikke, hvad samfundet kan gøre for dig, men hvad kan du gøre for samfundet? Jeg føler nogle gange, at vi er kommet, vi er ekstremt privilegeret i Danmark, og nogle gange, der er efter min mening i allerhøjeste grad brug for en kulturændring. Det betyder, at nogle gange der er det som om, at vi siger, at nu har vi betalt vores skattekroner til velfærdsbutikken, og nu kan jeg bare komme til butikken og kræve det og det og det og det og det. Eksempelvis, hvorfor skal alle 65-årige have et gratis buskort? Hvorfor skal alle nødvendigvis have SU-støtte?
Hvorfor skal alle sammen nødvendigvis, hvis Sverige kan give 100 kroner for at gå til en privat praktiserende læge, hvorfor kan vi ikke godt gøre det i Danmark? Der er rigtig mange ting, hvor jeg mener, at man fra en politisk side bliver nødt til igen, ud fra den økonomiske model, som jeg sagde før, bliver nødt til at dreje på nogle skruer her. Så det der med nogle gange at spørge den der velfærdsbutik, fordi jeg betalte noget, oprindeligt mener jeg, at velfærdsmodellen var et system, der virkelig holdt hånden under dem, der havde allermest brug for det. Syge, ældre, svage, og man brugte ikke det system, hvis ikke man har brug for det. I dag er det blevet helt legitim, selvom man har en meget høj indkomst, at selvfølgelig skal jeg også have noget tilbage, for nu har jeg betalt den her tårnhøje skat, så vil jeg også kræve at få noget tilbage. Og i mine øjne, så går det bare ikke. Og der er det efter min mening behov for, at nogle politikere rejser sig op på en ølkasse eller på et eller andet og taler ind i danskernes øjne og siger, kære venner, det er ikke det, der er meningen med velfærdsmodellen. Vi har simpelthen ikke råd til det her. Og som jeg sagde i morges, så er det igen ud fra den betragtning om, at vi har en forpligtelse til at levere samfund tilbage i mindst samme økonomiske form, som det overtog for vores forældre. Og det kan det her samfund ikke blive ved med at gøre, hvis alle kræver de velfærdsydelser, som vi har. Så ved jeg også godt, nogle gange så bliver politikere kritiseret for, at de vil modernisere og have mere velfærd for pengene. Men jeg mener, at det er en helt legitim holdning at have. Og der synes jeg nogle gange, at det går også Christian Borgs partipolitik i det. Altså jeg husker debatten omkring et eller andet finanslovsforhandling, og det var noget med bad til ældre. Og i givet parti, jeg behøver ikke nævne det her, stort set ville have skrevet ind i finansloven, at alle skulle have et bad om, jeg ved ikke hvor mange bad om ugen, han har sagt, og to bad om ugen. Og det er selvfølgelig fint nok, at de mennesker, der gerne vil have to bad om ugen, de skal have lov til at få to bad om ugen, hvis de ikke selv kan tage de her bad. Men omvendt, de mennesker, der så siger, jeg kan godt nøjes med et bad om ugen, og jeg har ikke fået mere i hele mit liv, og man er blevet 87 år, så er der måske ingen grund til at skrive ind i et eller andet finanslovsdebat, at man skal forlange, at de her mennesker skal have to bad om ugen. Så det der måske også være lidt mere pragmatisk at kigge på det enkelte menneske, og hvilke behov det enkelte menneske har, det synes jeg måske også, at man som vi som samfund kunne blive endnu bedre til. Så synes jeg også lidt, at vi får jo et ældre boom her. Jeg synes ikke, man skal kalde det en ældre byrde, for jeg synes faktisk, at vi skal kigge på ældre, som jeg sagde før, som faktisk en kæmpe ressource. Og jeg tror virkelig, som jeg også sagde før, at den måde, man kigger på ældre mennesker på i Asien, at det kunne man godt lære noget af. Jeg er helt overbevist om, at ældre mennesker, både i børnehaver, i ungdomsskoler, i sportsklubber, for den sags skyld i folkeskoler osv., vil være et aktivt, der kunne hjælpe til at give den ekstra hånd i visse situationer. Og jeg synes nogle gange, at det er for firkantet at kigge på det her med sådan en ren fagforenings-silotænkning og sige, vi kan ikke have dem derind, fordi hvis de samme mennesker faktisk hæver deres pension, men godt vil gå ind og gøre et eller andet frivillig indsats, så forstår jeg ikke, at fagforeningerne ikke er villige til at acceptere det. Og jeg synes, det er noget, som man politisk set burde arbejde meget for at modernisere velfærdssamfundet. Ja, nu har jeg snart talt længe nok her, og så igen, jeg skal beklage, at Margrethe ikke er her, men jeg tror, Margrethe vil have sluttet af med at sige noget i retning af, at den reform af MOK, som de er inde i nu, den må fortsætte, og den sådan set ikke kan gå hurtigt nok. Der er stadigvæk rigtig, rigtig mange ting, der skal laves om, og jeg vil ønske lidt, måske også fra som samfundsborger, at måske lidt, at noget af den sådan den ene og den venstre side i Folketinget, der måske kunne man kunne begrave det lidt, og måske nogle gange kigge lidt mere på og sige, hvad er faktisk godt for Danmark. Fordi vi har jo i virkeligheden i Danmark været privilegeret af, at skiftende regeringer, i hvert fald så lang tid jeg kan huske tilbage, stort set har styret Danmark på midten af dansk politik. Vi har været forskånen for at have de der yderfløjspartier, der for alvor har haft en markant indflydelse på Danmark. Og det mener jeg i virkeligheden er noget som fremadrettet, fordi de problemstillinger, som vi her taler om, det må den nuværende regering have en interesse i, men jeg vil også sige, at den nuværende opposition må ikke mindst have en mindst lige så stor interesse i at få de her reformer gennemført. Så tror jeg også lidt, at for at vende tilbage til Kennedys ord, jeg tror, at vi i nullerne har bevæget os et sted i Danmark, hvor jeg synes, det har været lidt for mig, som jeg igen kommer til Kina og siger, I, me and myself. Vi har været meget selvfokuseret på at sige, hvad er godt for mig, og hvordan er hvorledes, og efterlønsmodtager, nu skal vi ud og opleve hele verden, og nu skal vi rejse og gør alle de ting osv. Og det er alt sammen fint nok. Men nogle gange bliver vi også nødt til at måske at stætte I, me and myself med we og sige, hvad er godt for samfundet? Fordi vi har haft et fantastisk system, men det system her, det er under mine øjne under pres. Og hvis ikke vi konstant reformerer det, så tror jeg ikke på,
så bliver det et helt andet samfund. Og så kan vi godt gå over til det amerikanske samfund, der er mere forsikringsbaseret. Når jeg taler med nogle af mine amerikanske kolleger, hvad de betaler i sygeforsikring for at komme på hospitaler, når de betaler for at sende deres børn på universitet osv., så er det i hvert fald et samfund, der i langt højere grad er med til at give færre muligheder, lige muligheder for alle, uafhængig af sociale skel. Jeg synes, vi skal bevare en dansk model, men det kræver konstant reformamok. Tak for opmærksomheden. Nemlig lige en bemærkning tilbage til noget af det, vi snakkede om i formiddags. Nemlig spørgsmålet om, hvorfor, jeg tror det var dig, Lasse, der rejste det, hvorfor er der den der sammenhæng imellem landbrugsudvikling og velfærdsstat? Og det jeg godt lige vil gøre opmærksom på, det er, som jeg ikke lige kunne nå at komme ind på i formiddags, det er, at en væsentlig årsag til, at vi begyndte at lægge om i vores system, bevægede os fra den gamle enhedsforsørgelse over imod en moderne, differentieret socialpolitik. Det blev nævnt alderdomsforsørgelse 1891, sygeforsikring 1892, ulykkesforsikring 1898 osv. Hvorfor skete det? Ja, det skete jo altså, fordi der var et fundamentalt skift i holdningsdannelsen. Holdningsdannelsen hos hvem? Ja, selvfølgelig det i blandt danske landbrugere, først og fremmest gårdmændene. De sad på den politiske magt, og uden deres vilje og uden en vis støtte fra Højrepartiet, kunne man ikke lave ændringerne. Og det, der skete, og det er måske lidt morsomt i lyset af den diskussion, vi sådan i øvrigt har haft, det var jo, at altså der er jo dem, der mener, at globaliseringen den blev opfundet i går. Vi har sgu været globaliseret siden, han har sagt, Ruder Konge har knægt, og har levet i en stærk international økonomi. Og det gjorde vi så sandelig også på det tidspunkt. Og Niels var lidt inde på det, altså i og flere andre år, med udvandringen af arbejdskraft til USA, faldende salgspriser, fordi vi fik billigt korn ind fra, i øvrigt fra Ukraine, og fra USA i kraft af dampmaskinerne. Det førte til faldende salgspriser, og det førte til, at lønningerne galopperede i opadgående retning. Og det var, hvis man læser beretningerne i de danske landboforeninger i 1880'erne, det som gjorde, at man fik et fundamentalt skift i holdningsdannelsen i landbruget. Pludselig spurgte man, hvordan kan det gamle samfund have noget at tilbyde? Hvordan kan vi overbevise folk om, at Amerika ikke er landet, der flyder af mælk og honning, men det er faktisk sådan, at det gamle land har noget andet og noget bedre. Og der har I rødderne til det, der blev det danske velfærdssamfund. Det er en fundamental ændring i tænkningen i først og fremmest blandt gårdmændene, og så bredte den sig derfra stille og roligt ud. Så den danske velfærdsstat blev altså født som et barn af en internationalisering, om et barn af en globalisering, om I vil, så sker der omkring 1. verdenskrig det, at verdenshandlen går i stå, og vi skal helt frem til 1973-74, før verdenshandlen når det samme omfang, som den havde i 1913, forud for 1. verdenskrig. Sådan steg det en del siden, men lad os nu ikke blæse totalt omkuld af, at nogen har opfundet begrebet globalisering og konkurrencestat. Vi har sgu alle taget været globaliseret og en konkurrencestat siden slutningen af 1800-tallet. Du talte meget, Flemming, for den her reform, Iver, og reform af mokken. Det kan man jo godt dele behovet for reformer og tanken om det, men jeg synes jo også på en måde, at det man kan opleve, det er, at de enkelte områder tænkes så meget isoleret for sig. Så taler vi om uddannelse, så taler vi om forskning, og vi taler om forskellige af velfærdsinstitutionerne osv. Jeg synes, der er behov for altså at tænke sig om og tænke lidt nærmere ind til lige den næste hurtige reform, som man skal sætte i vej. Det synes jeg i hvert fald er noget af det, man kan se tilbage på i forhold til velfærdsstatens begyndelse. Det var nok også en reform af mok i nogle år, men det var også et forsøg på, som jeg tror, det er Claus Petersen, der skriver det sammen med sine nordiske kolleger, at tænke politikområder sammen, så det blev en samfundsarkitektur.
Og så vil jeg også til det, du var inde på omkring grundlaget for velfærdsstaten, også sige, at jeg synes, det er vigtigt at holde fast i kunst og litteratur og kultur i den her forbindelse. Fordi jeg synes, diskussionen i dag omkring de felter netop har vist, at velfærdsstatens idéer og værdier, de bliver endevendt i kunst og litteratur. De bliver anfægtet. Der bliver spurgt til dem. De bliver taget op. De bliver billedliggjort. De bliver benægtet, og de bliver genformuleret. Og det er utrolig vigtigt, at der er sådan et område, hvor vi har den, en sådan grundtænkning, og en tænkning, der kan, og et udtryk, der kan levere idéer til os andre, så vi kan fortolke, og så vi kan danne vores meninger om, hvad det er, der foregår i velfærdsstaten, og hvor vi synes, den skal bevæge sig hen. Og der har vi altså brug for at der er den her udforskning, billedliggørelse, tænkning, refleksion i værdier og idéer. Og det var det, som Kampmann så tilbage i 1960. Og det kunne man altså ønske, at der var flere politikere, der ville sige, og der ville tænke i den nutid, vi står i, hvor velfærdsstaten og velfærdstænkningen er så udfordret, som den er. Jeg kan kun sige, at jeg er helt enig med dig. Hvad angår det der med at tænke på tværs af ministeriet, skal vi måske virkelig så tænke tilbage til 1864. Det havde vi kun 7 ministre. Guderne skal vide, at regeringen dengang er ikke noget, som det er ikke sådan en præmieministerium, som vi skal rose os alt for meget af, fordi de foretog nogle beslutninger, der kostede rigtig mange jyske bønder kalde livet i Sydslesvig. Men lad nu det være. Men jeg er helt enig i, at det selvfølgelig skal tænkes det her. Og den simple forklaring er vel, at det er en minister, der sidder og forhandler det ene område, men selvfølgelig skal det ske i en sammentænkning. Det, du så nævner med kunst og kultur, der kan jeg igen sige igen med den post, jeg sidder på i dag i Carlsbergfondet, der kan jeg jo kun sige, at der er det jo fantastisk. Altså faren, bryggeren, var stor pensionist over for forskningen. Carlsbergfondet støtter grundforskning inden for naturvidenskab, humaniora og samfundsvidenskab. Carl brugte hver eneste krone, han tjente, Carl Jacobsen sønnen, til at købe kunst og kultur. Han forærede det hele til staten, biblioteket, fantastisk museum. Og fortællingen var jo der, at på det tidspunkt var der meget få mennesker, der havde råd til at rejse til Middelhavet og opleves romersk og egyptisk og græsk kultur dernede. Så han ville bygge et museum, hvor faktisk han bragte kulturen fra Middelhavet ind til Danmark. Og hele Vinterhaven med søjlerne der er jo netop for at skabe et miljø, så de kunne sådan forestille sig, hvordan det var at bo dernede. Ikke? Så det er jo noget igen, og hele historiefortællingen om netop med, hvordan også kunst og kultur briger hinanden. Selv som forsker, så plejer jeg at sige, noget af det sted, man får allermest inspiration, det er nogle gange at gå på museer og få nogle andre vinkler til at måske få nogle kreative tanker. Så jeg er helt enig i det. Og det er også det, jeg sagde indledningsvis i skolesystemet. Det her, det starter i skolesystemet. Og den der balance i skolesystemet mellem de humanistiske, sproglige fag, samfundsfag, de naturvidenskabelige fag og de kreative, musiske fag, den balance kunne jeg godt ønske i endnu højere grad at blive oprettet. Jeg er ikke sikker på, at jeg er helt enig med Jørgen Henrik, når han siger, at vi har været globaliseret hele tiden. Det har vi selvfølgelig i den forstand, at vi har handlet hele tiden. Og man vandrede også frit. Men man gjorde det jo ikke på samme måde, som man gør i dag. Det er klart, at når man kigger på bønderne i Vendsyssel, bare i min barndom, så var der jo ingen af dem, der havde, de havde været med skolen i København en gang, men stort set havde de ikke været udenlandske, ikke? Og hele generationskontrakten, jeg betaler, jeg får penge, gratis skolegang og så videre, så leverer jeg som skatteyder, og så får jeg pension. Den fungerer jo dårligt i et system, hvor det er sådan, at man får sin gratis uddannelse i Danmark, så tager man ud og får en høj løn et andet sted, og så slår man sig ned som pensionist i Spanien. Der er klart, at globaliseringen har gjort, at vi har nogle problemer med det system, og det gør jo også, at modsætningerne i det danske samfund bliver større og større. Der er et pres på direktørlønningerne op efter, fordi de kan klare sig på det internationale marked. Et pres på de ufaglærte ned efter, for de skal konkurrere med Østeuropa og Kina. Og have et tillid og en sammenhængskraft i et system, hvor der bliver længere og længere mellem top og bund, det er jo ikke ret nemt. Og hele diskussionen om de ældre skal bade 2 gange eller ej, det er vel også et symptom på, at tilliden er der ikke. Enhedslisten er bange for, at pengene bare går et andet sted hen, og så vil de have garantier, for de bliver brugt. Og det er oplagt, at der er et gammelt ord, der siger, at kontrol er godt,
men tillid er billigere, ikke? Og det gælder jo helt oplagt i den her situation, at hvis vi har et system, hvor der ikke er den nationale mindre enheder, så er det svært at drive en velfærdsstat. Og det er jo blevet sagt mange gange, Jørgen Henrik prædikede om grundholdningerne i morges, ikke? Og det er blevet sagt siden hele Kennedys talen om, hvad du kan gøre for samfundet. Den er klart, den er lettere i et samfund, der hænger sammen. Og derfor synes jeg godt, man kan være noget bekymret, fordi det er oplagt, at masser af de ting, staten tog sig af, miljøregulering, socialvæsenet, velfærdsstaten, det er staterne blevet for små til med de store virksomheder osv. Og vi er ikke villige til at overlade den magt, som der bør være fra fællesskabets side til de internationale organisationer, og nationalstaterne er svækket, og hvem skal så tage sig af det? Det synes jeg godt kan bekymre en. Noget, der er en diskussion, som Smerup Sørensen er med i dansk kirkeliv med Vi Poulsen om nostalgien og rørelsen ved selvbindere, ikke? Men det er vel i en anden forstand nostalgien og rørelsen ved forsamlingshuset og fællesskabet, der er den, os, der er vokset op på landet, på en eller anden måde har. Og hvis man ikke har den følelse af fællesskab og tilliden partierne imellem, befolkningsgrupperne imellem, så er det svært at lave et eller andet, der fungerer så hensigtsmæssigt, som det gamle gjorde. Det var et svagt nostalgisk indlæg. Jeg er jo ikke så gammel, men jeg skal godt forsøge. Nej, det var til egentlig et spørgsmål om du snakkede om at gøre hvad der spørge hvad der hvad man kan gøre for samfundet. Men det er måske netop noget som litteraturen peger på, at den der forestilling om samfundet jo også er en meget ideologisk forestilling måske, at når man er nedefra eller i et andet sted i samfundet, at så opleves det måske ikke som så sammenhængende, eller som så samfundsmæssigt måske endda. Så mit spørgsmål er egentlig til de der mere samfundsmæssige videnskaber, at hvordan, i lyset af hele seminaret i dag, hvordan sådan helt konkret forestiller man sig, at man kan indoptage og indarbejde de der erfaringer, for eksempel i lyset af den der reformemok, der bliver snakket om, altså erfaringerne, som der også er af udmattelse, personlig udmattelse over den her reformemok, eller manglende menneskelig sammenhæng, altså at der er på en eller anden måde en disconnect mellem den økonomien, der hænger sammen, og så hvad der er godt for menneskene, der lever i økonomien. De erfaringer, som så jo i høj grad indskrevet i litteraturen, hvordan kan man indarbejde dem? Det er måske til Jørgen Henrik i virkeligheden. Hvordan man kan indarbejde dem i samfundsvidenskaben? Det er pokkerdans med et stort spørgsmål, du der sådan formulerer. Jeg vil nok svare på den måde, at og der vender jeg lidt tilbage til noget, jeg også sagde i morges, nemlig at jeg selv føler mig sådan lidt balkaniseret i mit hoved og lidt skizofren i min sjæl. Jeg har sådan med intellektet ikke så stor vanskelighed ved at se, hvorfor man gennemfører ganske mange af de reformer, man gennemfører. Men på den anden side er det også noget, der bekymrer mig. Og det bekymrer mig af en enkelt årsag. Nemlig den, at, og nu ser jeg helt væk fra, det gider jeg slet ikke at diskutere, det, fordi det er ubestrideligt, der vil altid være nogen, der snyder og bedrager. Glem dem. Men det betyder, at vi har ændret en grundlæggende holdning til det, jeg vil kalde grupperne, som lever i en form for afhængighed af andre. Og det, der desværre er sket i forsøget på at reformere, det er, at man har gjort brug af en retorik, man har gjort brug af en række nye midler, som har gjort, at de, der har det rigtig svært, fra at være genstand for vores medfølelse, er blevet til syndebukke i vores system. Og det er noget af det, jeg ser som et ganske stort problem, fordi vi så får et sammenstød mellem på den ene side det økonomiske hensyn, som jeg meget vel forstår, og på den anden side den etiske betragtning, der ligger i, at du kan ikke, ja, du kan overhovedet ikke diskutere etik, uden at du samtidig diskuterer afhængighed. Og hvordan man får
havde jeg sagt, integrere de to ting. Det har jeg ikke nogen opskrift på. Hvis jeg havde den, så ville jeg ikke stå her med 40-20 mennesker, så ville jeg stå inde på rådhuspladsen og fortælle, at profeten var landet, og nu ville jeg blæse i basunen og fortælle, hvad vi skulle gøre. Men det, jeg kan se i alle tilfælde, det er, at mangt og meget af det, der foregår i øjeblikket, det vil nok i en økonomisk forstand være med til at sikre den finanspolitiske holdbarhed. Men om det er et projekt, man har evnet at få formuleret og få forklaret på en sådan måde, at det er gået op for folk, som de er flest, det vil jeg stille mig stærkt tvivlende over for. Og derfor har jeg sådan en, jeg har en dobbelt holdning til dette med reform af mokken. Fordi det er måske nok gået lidt mere af mok, end det er blevet reformer, som folk har fået en klar forståelse af indholdet i, og som først og fremmest er indrettet på en sådan måde, at vi ikke, og det er der, jeg ser et stort problem, i virkeligheden er ved at føre os tilbage til en situation, hvor vi realt begynder at skelne mellem det, vi kaldte i tidernes morgen, de værdigt og de ikke værdigt trængende. Det var det, vi i høj grad forsøgte et opgør med ved udviklingen af den klassiske velfærdsstat. Og der er for mig at se meget, der tyder på, at det, vi da byggede op, er ved, om ikke at erodere, så i hvert fald krakkelere. Og det er, tror jeg, et samfundsmæssigt problem, fordi det vil, selvom vi får etableret finanspolitisk holdbarhed, være en trussel imod sammenhængskraften i det danske samfund. Og vi andre indlæg. Hvis det ikke er tilfældet, så tror jeg, at jeg vil begynde at slutte af her. Og endnu en gang sige, at jeg har været rigtig glad for det her arrangement her. Jeg vil sige tak for alle oplægsholderne her. Jeg vil selvfølgelig først og fremmest sige tak til Jørgen Henrik og Anne-Marie Maj, fra hele processen startede med her, at vi var enige om, vi skulle have det her møde til at hjælpe med at finde dem, der skulle komme og holde et oplæg i dag. Jeg synes, det har været spændende at få de forskellige input, både fra samfundsvidenskaberne og fra humanisterne og litteraterne. Og som jeg har sagt nogle gange før, så er det en af de ting, jeg mener, der karakteriserer Danmark, det er det, at vi kan kommunikere på tværs af forskellige fagskel, og i virkeligheden har et fælles mål for at fortsat udvikle danske velfærdssystem. Det er selvfølgelig kedeligt, at Margrethe Vestager ikke kunne nå det her, men jeg har forklaret hvorfor, og sådan er det nogle gange, når man som minister har en meget travl kalender. Som jeg også sagde tidligere, så har det også glædet mig her, at vi har haft et projekt her, der faktisk har været to fonde involveret. Dels Carlsberg Fond og Veluxfonden, så jeg vil også godt sige tak til Veluxfonden her, for at vi på den måde her kunne i fællesskab lave et arrangement her. Og som jeg også sagde, så er det min intention som formand for Carlsberg Fondet at vil bruge de her rammer her til at prøve at sætte debat på nogle andre emner, som Carlsberg Fondet har støttet. Vi havde for nylig et debatseminar om Grønland og koldtrigsforskning i Grønland, Thulebasen og de der afledte konsekvenser. Og jeg tror, en af de ting, som vi har småt og begyndt at arbejde med inde i Carlsberg Fondet, det er et møde, tilsvarende møde, måske sågar et heldagsmøde i efteråret, hvor Ninge og Charlotte kommer med deres sidste bind og bruger det som en debat omkring det danske skolevæsen. Fordi er det en ting, der har betydet rigtig meget som katalysator for sammenhængskraften i det danske samfund, så er det trods alt den danske folkeskole. Så med disse få ord her vil jeg sige jer alle sammen tak, fordi I er kommet i dag. Og skulle I have lyst, så er der helt sikkert en Carlsberg på vej ud af døren. Tak for i dag.